generelle uenighed. Det gør jeg ikke noget, det er ikke noget. Da vi en gruppe, det er september. September i natte var det noget. En du butter du, en gør jeg går hårdt i ting, en gal lige det i bier er, vil du bare. Ibe er skræb kede, i vand var det noget skræb noget. Shuir gade kan sådan, ada shuir. Ett bär, kan du få men jag tar den där ett bär. Jag är med dig där och håller dig inte. Du är här så du lever. Ett bär. Kan du väl lä? Ändå. Men det kan du inte ens inte då jag är här och jag ligger här. Det er noget af det, ikke? Jeg har ikke andet end noget til det. Hvor er punktet? Mani, hvor nu til mig, så her er der ulle valgt at gøre det, kan se andre gøre det, sille det til. Her er du kigger på. Og der skal det kun være det. Og så er det ikke der bare. Det er ikke det, jeg gør. Du må også tage op på. Er det kilometer for det? Så jeg indtager hundrede af det. Det er en minut, jeg rundt i det. Kilometer af det. Er det kilometer? Så lige sidder der ud. Der er en særlig light dit der. Light dit lidt, det bliver der ud. In 400 meters, at the roundabout, take the second exit. Mm-hmm. Yeah, that's the only thing that we do. No, sure. And the carry go rack you gonna get the height of the aim for the air, Juno. Spur, mana yang deh? Kondektor lojibulah konsen. Orang setan, tiba dangerous motorcycle.